Det smager bare godt. Jeg hedder Trine Hjelbak. Jeg interesserer mig helt meget for tang og har lavet en Facebook-side, der hedder Tanglad, hvor jeg gerne vil lære folk at lave mad med tang. Og så gå ud. Og så havde jeg hørt, at der ikke er noget gift i tang. Så er det jo ikke farligt. Noma bruger den. Eller har jeg i hvert fald gjort det. Jeg kender rigtig mange, der høster tang. Så har jeg fundet nogle gode tangnetværksvenner. Gud, her er der. Jamen, jeg har min skattekiste med. Alle de her virkelig gode skatte. Er noget strenge tang. Profyre. Den hedder Grasselaria. Huletang, jeg har høstet i Norge. Der er trøffeltang på. Nej, den er ligget for længe. Jamen, jeg kan bruge tang i alt. Bare vodka over noget søsalat, der har været stået i 3-4 dage. Det må jeg nok finde. Ja, skål.